Hejsa, og velkommen til den her ultrakorte video, hvor jeg vil vise, hvordan man kan få sit ark til at se ud ligesom mit, nemlig at være på dansk. Hvis du allerede har en ark, der ser sådan her ud, så er der sådan set ikke nogen grund til at se videre. For ikke så lang tid siden kom der en opdatering, hvor man fik mulighed for at vælge forskellige sprog, heriblandt dansk. Og hvis jeg nu lige trykker her, så kan man så se, at det er ikke alt, der er helt perfekt oversat, men det er i hvert fald noget nemmere, end det har været før. Jeg lukker lige ned her. Man skal ind i Steam, og så højreklikker man herop på Ark Survival, går ned i egenskaber, klikker på den, så vælger man sprog, og så har jeg allerede valgt dansk, men så skifter man herinde. Og så siger man luk, og vupti, så har man Ark på dansk. Jeg håber, du kunne bruge den her video til noget. Tryk gerne på et like, hvis du synes, det var godt. Og ellers så må du have det rigtig, rigtig godt. Hej hej.